Pikken her. Noget what Men pikkerøv. Jeg kan godt uploade en ny video. Og lad os se, lige da du begyndte at filme nogle så begyndte jeg at holde øje med, så læggede jeg ikke mere. Og jeg lægger heller ikke. Lol, serveren lægger. Aha, Nora. Ej, jeg håber ikke, jeg lægger mere. Så vil du sige, haha, Nora. Jeg lægger ikke. Jeg knifede i. For at prøve at lave en video. Jeg kommer stadig. Jeg knifede en sømand. Sådan der, det er med dig. Au, jeg lægger stadig lidt så. Au. Nora? Nora, det er fucking nederen lort! Det siger du hver gang. Nu bruger du spraywåben, mens jeg bruger... Jeg synes at du skal bruge bedre våben. Du fik mig kun fordi, at ham der den anden har skadet mig. Jeg ved ikke, hvor meget liv. Og det kan vi se i videoen. Hvor meget liv han har skadet mig. Det kan vi se i dem. Jeg er da ligeglad. Au. Jeg vil bare gerne have nogle kisser, jeg kan opgradere. Det er det eneste, jeg tænker på. Selvfølgelig er det det. Okay, han fik mig lige. Tobi? Det kan du godt glemme. Fuck, jeg lægger. Jeg lægger sgu stadig. Hvordan vidste du, jeg var der? Jeg så dine ben. Jeg kan bare ikke se dig. Jeg kommer lige frem, og så får du mig. Det er dejligt, jeg ikke lægger mere. Au, bagfra. Hvem er der, Adam? Kan han ikke bare deltage? Hvem er der, Adam? Du får mig hele tiden. Ja. Jamen, jeg falder væk. Au. Der går 5 sekunder, så får du mig. Kan du ikke prøve at kigge ligesom mig? Okay. Au. Nej, vil du være, det er alt for nederen. Au. Au. Træk. Det ligner, vi spawner. 4 i træk. Au. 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 Nu har der dit p er sådan au. Syg min pik. Nu har din pik lort. Hallo, nu går jeg rundt med knife, for jeg stikker den op i røven på andre. Ligesom min mor. Mor, han skulle bare hul på min ryg. Nej, nu ramte han mig. Jeg håber, det ikke lægger lige så meget som i videoen. Vi har allerede lavet en let's play, jeg er i gang med at uploade, men altså... Rundt på skulderen folk ned, det er rigtig voldeligt. Det er rigtig voldeligt. Det er fuldstændig ret i. Det er voldeligt, når det går ud på det. Det er ikke sjovt, der er den gik rundt og skød. Jeg har lavet 8 kills, og jeg er lige kommet ind. Det er det, der sker, når man spiller counter. Så får man lyst til at skyde andre folk ned i virkeligheden. Så bliver det bare sådan en voldelig killing der. Jeg vil anbefale at spille det. Ja. Så kan vi gå rundt og være sammen med vores band. Det vil anbefales. Og vi nakker jer bogstaveligt talt. Og det vil anbefales at spille. Jeg håber, I subscriber os, inden du dør. Hvis du subscriber os, så vil vi give jer en kage. Hvis I ikke gør, så regner jeg i røven med en bazooka. Jeg vil gerne give os... Vi får subscribe. Jeg vil gerne, hvis I subscriber os, vil jeg gerne give noget saftevand, og det er hjemmelavet. Woo!
Jamen lad os saftevand! Og hvis I ikke subscriber, så rend mig i røven. Jeg pisser på jer. Det kommer på penisen. Det gør min ikke. Men det er bare en lille smule klumper i min. Hallo, skal jeg sige noget? Jeg kan lave rødt saftevand helt flydende. Skal jeg sige, hvad jeg bruger? Hvad min hjem gør? Nej. Jeg knifede en! Au. Han har også shotgun, det er snyd! Fuldkommen snyd! Lol, det lignede, det var en CT, der så skudt mig. Au. Stod jeg igen. Det er fedt. Nu er jeg skadet, der bare ikke HP. Og jeg kalder for The Whiteheads, når det er alle os, selvom det er på min kanal. Men også til Toby Gaming 01. Han har lavet en video. Så er de kobberbryllup. Den er bare ikke så god endnu. Den har fået 2 likes, og jeg har 2 subscribers. Jeg har 4. Bare for en god video, som du kalder det. Fik ham. Oh my god. Skulle lige lade. What the fuck? Lol, de lige op i hovedet på mig. Og så blev jeg dræbt. Au. Jeg havde lige pirater, de kommer bare så på. Eller Nora, det var så... Prøv at give dem knife ham. Jeg røg ud. Sjovt. Jeg røg ud af penge. LOL! Ping! Dit internet er nok pis godt. Jamen jeg fatter det ikke, jeg lægger overhovedet ikke. Så er det nok derfor, det er for højt. Den bliver overbelastet af dem. Der er 2 ting. Enten hvis din computer er for dårlig, eller du har for godt internet. Au. Pis det. Au. Nu lægger jeg. Hvad? Nu lægger jeg. Sjovt. Nu er vi altså sammen pis. Man, lorte computer, lorte internet, box, mand. Jeg sagde lidt internet med røv. Altså ikke i den her video, da jeg var hjemme hos så, da vi skulle lave introen. Der sagde jeg lidt internet med røv, og det var det.